Hej Andrea, her har jeg lige forsøgt at lave lidt en sammenligning mellem de bleer, vi snakkede om. Den, der ligger øverst her, det er Little Lamb størrelse 2, og jeg har lige taget en god forvasket en, så den måske ligner din. Den ligger her ovenpå en størrelse 3. Jeg skal lige se, om jeg kan gøre det her med en hånd. Jeg ved ikke, om du sådan kan få en fornemmelse af. Jeg målte lige på dem, og der er størrelse 3, når den er strukket ud, er omkring 8 cm længere, altså i højden, og så er den cirka 3 cm bredere hernede. Så det er en væsentlig større ble, men når du nu har sådan en lille bredrøret dame, så kunne det jo godt være, at det var det, der skulle til. Og faktisk med alle de bleer, jeg har sammenlignet med her, så er den her den mindste. Altså den størrelse 2, som du også har. De andre bleer, som vi også snakkede lidt om, jeg snakkede om den her Blümchen. Det er den her bambusble. Den er lukket med trykknapper, og hvis vi lige prøver at se, om jeg kan gøre det her uden at... Når de er strukket ud, så er Blümchen-bleen også væsentligt længere end... og den er også en smule bredere end størrelse 2 lommeble her. Nej, undskyld, Little Lamb ble. Blümchen-bleen her er egentlig en lommeble, men der er jo ikke noget i vejen for, hvis det er, at du ikke overgår det der lommefis, så simpelthen læg indlæggene. Den leveres med de her 2 indlæg. At lægge dem bare oven i bleen. Bleen i sig selv er i 2 lag lækkert sugende bambus, så det kunne også godt være et godt bud, den her. Og det er altså den her, kan jeg finde mærket et sted? Blümchen, og den hedder bambusble, og den mellem os, du skal ikke sige til nogen, den kommer også på tilbud her på et af mine mandagstilbud her, om ikke så længe. Så hvis det var sådan, du gerne vil have dem, så kunne vi nok godt finde ud af noget her på forhånd. Så snakkede jeg lidt om den her Popolini 2 size, og det er en af de største, jeg har. Hvis jeg prøver at lægge den oven på den her Little Lamb igen, som du kender, så kan du godt se, den er, og nu er den ikke strukket ud eller noget, der er den væsentligt længere, og den har så de her flæser, eller hvad skal vi kalde dem. Så selve bredden på bleen i sig selv er også, jeg vil sige, den svarer meget til Little Lamb størrelse 3, men den er så meget blød her. Og det, der er rart ved den her ble, det er, at den har ikke nogen syede kanter eller noget. Den har den her serge edges, som man kalder det, altså hvor det simpelthen er overlokkede kanter. Og det betyder, at den er meget glat op ad ryggen. Den her, hvis jeg sammenligner, den har en vendt syning, om jeg så må sige, så den er væsentligt tykkere her i ryggen. Så det her, det er for mange en af de rigtig gode natbleer. Den er økologisk bomuld, men der er jo ikke noget i vejen for, at du kan vælge at sige byt, og så simpelthen lægge bambusindlæg ind i stedet for at få den til at suge lidt mere. Men bleen i sig selv suger faktisk også rigtig fint. Så den kunne godt være et godt bud. Den er godt nok one size, kalder de, men når man først knapper den sammen, kan jeg gøre det. Så har man altså lidt en tyk vulke, der sidder her. Så den sidste, det var de her Blümchen. Jeg lægger dem lige ned, så kan du bedre se dem. Blümchen, økologiske bomuldsbleer, det er, jeg vil sige, det mest dagsbleer. Men selv den mindste her, det er en medium, jeg har ligget. Medium, large og extra large. Og selv den mindste her er både bredere og højere end den bambusble, du så også har. Så det kunne, hvis du har brug for en god dagsble, så kunne det her godt være et godt bud. Bleen i sig selv der er 4 lag økologisk bomuld her, og så er der igen 4 lag her. Så vil sige, hvis du har et barn, der tisser meget, det ved jeg, så det snakkede vi ikke lige om, så vil jeg ikke synes, det er en natble, men det kunne sagtens være en fin dagsble. Og den, nu har jeg lige fået dem lagt så fint her, som det man sådan lidt kunne se. Nu er de så heller ikke strukket ud. Der er rigtig meget stræk i den elastik, der ligger her. Jeg skal lige prøve her igen med en hånd og lægge den ovenpå. Væk med den der. Der kan du godt se, den er heller ikke strukket ud selvfølgelig, men hvis vi tager elastikkerne sammen. Brillepind. Så er den her selv for mediumstørrelsen, der er den her noget mindre. Jeg vil sige, det er nok måske hen af det samme, men stadigvæk lidt mindre, men den er også den er så smallere. Så jeg tror simpelthen mellem os, så tror jeg altså, det her det er Little Lamb størrelse 2, det er bare ikke lige den rigtige ble for dig. Hvis jeg skulle vælge noget, nu har jeg sådan haft dem lidt mere op mod hinanden, så vil jeg vælge Little Lamb størrelse 3 og prøve den, og så tror jeg vil vælge at prøve den her. Nu blev den knap sammen. Popolini Ultra Fit. Sådan. Fordi det er brede, og det er meget høje bleer, og du kunne så snakke om det der med, at hun fik sådan lidt sådan en møntravne der. Så det vil være mine bud.